meget tæt på grænsen til Cambodja. Her kører jeg med havet på min højre side og bjergene til venstre for mig, dem, som ikke er skimt i baggrunden. Jeg foretog lige en lille afstikker ned mod vandet og støder sig på en lille fantastisk landsby bygget på små kanaler. Sådan en lille mini Venedig. Her er det allerøstligste, sydøstligste Thailand. Der er ved at skyde på 30-40 km til grænsen mod Cambodja nu. Alt under fred. Og en banesol. Så var det ikke her? Ja. Ja, det er nok ikke lige her, jeg skal forvente at finde en hamburger med french fries. Så var det ikke her? Så var det. Mere lokalt bliver det, ikke? Nå, men agent 7003 må videre ud i verden. Alt er stadig godt. Ciao.